Hej alle sammen, og velkommen til Michaelas og Daniels kemi-show. I dag vil vi gerne snakke om ionbindinger, og hvad er en ionbinding overhovedet? Det vil jeg gerne sige nu. Hvis vi har det her grundstof, som det hedder Na, som også er kendt for natrium, så ved vi, at den er en del af hovedgruppe nummer 1. Og hvad vil det sige, at natrium er en del af hovedgruppe nummer 1? Ja, det betyder simpelthen, at den har én elektron i den yderste skal. Og det, som mange atomer gerne vil i et periodisk system, det er, at de gerne vil have 8 elektroner i den yderste skal. Og den regel er kaldt for oktetreglen. Så det natrium her kan gøre, det kan blive til en ion, før den kan være en del af den her oktetregel. Så det den gør, fordi at den nemlig har en elektron, det er, at den kan afgive en elektron, så det bliver plus ion. Og det den kan gøre, det er, at den kan slå sig sammen med Cl, som er klorid. Og klorid er så en del af hovedgruppe nummer 7, og det betyder så, at den har 7 elektroner. Den mangler kun 1 elektron til at være en del af den her oktetregel. Så den bliver så også til en ion, men det bliver til en minusion, fordi at det nemlig optager en elektron. Så når de her slår sig sammen, så bliver det NaCl. Og når det her stof her, det slår sig sammen, så bliver det sådan vist i et iongitter. Og det er også kaldt som et køkkensæt her. Og det som iongitteret det bliver vist som, det er, at det er sådan, de går sammen med de ladninger, som de ikke, for eksempel hvis nu det her det er en minus, så går den sammen med en plus. De omvendte ladninger af sig selv. Hej og velkommen til Michaela og Daniels kemi-show fra 2. Jeg vil gerne forklare lidt om kovalente bindinger. De er også kaldet elektronparbindinger. Og de her bindinger, de forekommer blandt ikke-metaller i det periodiske system. Og det der sker i de her bindinger, er, at de deler elektroner for at opfylde oktetreglen med at få 8 elektroner i yderste skal. Lad os tage et eksempel her på H2O. Jeg tegner lige et elektrondiagram her. Og O, eller oxygen, har 6 elektroner i yderste skal. Og så deler den elektroner med H, som er i første hovedgruppe og har derfor kun 1 elektron. Og så H, det vil så gerne opfylde dubletreglen, hvor den så får 2 elektroner i yderste skal, fordi den kun har 1 skal. Og oxygen har så deler de her 2 elektroner, ikke? Og oxygen har så 8 elektroner i yderste skal, og H har 2. Så det her er de meget glade for. Yes. Men så er der også noget med elektronegativitet. Og hvis elektronegativiteten er, eller forskellen på elektronegativiteten er stor mellem H og O, så bliver det en polær binding. Fordi at, for eksempel som det er med H og O, så har O en meget stor elektronegativitet, og en H en mindre en. Og derfor trækker H mere i elektronerne, end H gør. Så de kommer til at sidde tættere på O, end de kommer til at sidde på H. Og derfor får O en negativ pol. Og det markerer man med delta minus. Mens H bliver en positiv pol, der hedder delta plus. Yes. Og elektronegativitet er jo meget stærkere elektron. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Nu vil vi gerne snakke om polært og upolært stoffer. Og hvis vi kigger på den her tabel herovre, så er det sådan her, det er en tabel, man kan bruge for at regne ud, om et stof er polært eller ikke polært. Hvis vi kigger på det første, der står her, der står delta En er mindre end 0,5. Og det vil så sige, at det er et ikke-polært kovalent binding. Hvis vi så går videre til næste, står der delta En er lige med 0,5 til 2,0. Og det er så et polært kovalent binding. Og hvis vi så kigger på delta En er større end 2, så er det en ionbinding.
vil jeg komme med et eksempel på, hvordan man kan finde ud af, om et stof er polært eller upolært, eller en ionbinding. Hvis vi tager det her stof, som der hedder CO2, så kan det skrives op på forskellige måder. Vi ved, at C den er i hovedgruppe nummer 4, så derfor skal der være 4 prikker. Så 1, 2, 3, 4. Og hovedgruppe nummer 4 betyder, at den har 4 elektroner i den yderste skal. Hvis vi så kigger på O herovre, som der er 2 af, så skriver vi O her, og så skriver vi også O her. Og O, den er i hovedgruppe nummer 6, og det betyder så, at den har 6 elektroner i den yderste skal, og det skal så skrives sådan her. De skal også skrive på den samme måde. Yes, og det er sådan her, det ser ud. Og så kan vi så lave sådan en her dobbeltbinding ved det her stof her. Så det vi gør, det er, at vi kan sætte sådan en her. Streg her, og det kan vi også godt gøre ved den anden side. Og det her, det skrives også sådan her, O, og så 2 streger, fordi det er en dobbeltbinding, og så skriver vi så C, og så 2 streger igen, og så O. Og det er så, det betyder så det samme, bare skrevet på en anden måde. Nu vil jeg gerne regne ud, om CO2 er et polært eller upolært stof. Så det vi kan gøre, det er, hvis vi kigger herover, så ved vi, at O elektronegativitet er 3,44, og C's elektronegativitet er 3,0. Og for at regne det her ud, så skal vi først tage og minus 3,44, som er O's, med 3,0, som er C. Og det vi gør, det er, at vi egentlig bare minuser. Så det bliver så 0,4. Jeg vil gerne forklare lidt om intermolekylære kræfter. Intermolekylære kræfter gælder for molekyler eller bindinger, der er helt klart polære. Der er en helt klar polær ende og en helt klar upolær ende. Så det kan være polære kovalente bindinger, eller også kan det være ionbindinger. Hvis vi nu for eksempel tager som et eksempel den polære kovalente binding H2O, så ser den sådan her ud. Yes. Og det her har vi en helt klar polær ende og en helt klar upolær ende. Delta plus og delta minus. Yes. Og så de kræfter, der påvirker her, det er mellem molekylerne, fordi at i vandet, der er der rigtig mange af de her H2O-molekyler. Og så det andet H2O-molekyl, det ligger sig op, sådan at den negative ende, den ligger sig op til den positive ende, og så den fortsætter det hele vejen igennem. Så de ligger sådan, så de har nogle kræfter mellem sig, der spiller sådan sammen på, at de ligger på den her måde. Yes. Og det er så de kræfter, der spiller ind mellem de forskellige molekyler. Okay, nu vil jeg forklare lidt om London-kræfter. London-kræfter, de sker mellem de molekyler og bindinger, der er upolære. Altså hvor de har en meget svag polarisering, eller slet ingen. Det kan være sådan et stof, som David hun forklarede her tidligere, CO2. Hvor C-molekylerne er i midten, og O-molekylerne er her. Yes, men de har en meget svag ende. Men alligevel bliver elektronerne en smule mere drejet mod O, end de gør mod C, fordi at O har en lille bitte smule højere elektronegativitet. Så der sker en svær, fordi at elektronerne bevæger sig hele tiden, ikke? Men de bliver alligevel lidt mere drejet mod O-molekylerne, end de gør mod C-molekylerne. Yes. Så der sker en svag midlertidig polarisering hernede, fordi at de er lidt mere hernede. Elektronskyen er lidt mere hernede, end den er oppe i C. Så derfor bliver det her en svag midlertidig pol. Og så den svage midlertidige minuspol bliver så drejet mod det næste molekyles svage midlertidige pluspol. Så alligevel så sker der sådan en svag polarisering mellem molekylerne i upolære kovalente bindinger, men den er ikke nær så stærk
som hos de polære molekyler.